Hi guys. Som I ved, er der irriterende AI-resultater på Google. I dag vil jeg vise jer, hvordan man kommer af med dem på Chrome. Man kan faktisk google sig frem til svaret. De har sådan en smart AI-ting her, hvor der blandt andet står, at man kan bruge browserudvidelser. Men de browserudvidelser, som den skriver her, kan man faktisk ikke bruge. De virker ikke, og der er mange andre, som siger, at de gør, sådan så den her AI-ting forsvinder. Men de virker ikke. I stedet for skal man bruge Custom CSS, som er lavet af ham her Dennis. Man skal trykke føj til Chrome, tilføj udvidelsen, og så har man udvidelsen. Nu skal man gå ind i Google, ind på en hvilken som helst side på Google. Altså herinde, hvor man for eksempel har søgt på noget. Så skal man trykke på puslespilsbrikken heroppe og finde Custom CSS by Dennis. Så skal man trykke Grant Permission til at Jeg ved ikke, hvad der skete der. Jeg skulle trykke Grant Permission igen. I hvert fald virker det. Nu skal I tage en hemmelig kode, som jeg har skrevet i beskrivelsen, og så skal I sætte den ind i det her tekstfelt her. Når I har gjort det, så forsvinder AI permanent. Nu kan man søge på et eller andet. Og så kommer AI ikke frem. Den var der lige der i et kort sekund, som I så, men den forsvinder igen. Jeg håber, den her løsning er permanent, men jeg ved det ikke. Det kan være, at Google ændrer på noget. Lige nu virker det i hvert fald. Tak fordi I så med.